Hej alle sammen. Velkommen til. Jeg skal lige finde mig over på computeren her. Den gider simpelthen ikke mere, eller hvad? Jo, der var sådan der. Super. Som I kan se, så sidder jeg her med en junk journal. Meget, meget fin en. Lidt sjov i struktur, eller hvad det hedder. Men det er simpelthen den her, jeg vandt. Hos hende, der hedder... Jeg skal lige bladre ned her. Jeg vil se, om jeg udtaler det rigtigt. Shabby Dabby Doo. Det er SHABBYDADDY. Nej, BBY DOO DAH. Shabba dabba duha. Sæt for sjov nok. Hun hedder Pia. Og hun havde så skrevet: "Hi Pia, thank you so much for your supporting my channel. I hugely appreciate it. Enjoy your journal, Tina." På dansk, der står der: "Hi Pia, tusind tak fordi du giver support til min kanal." YouTube altså. Jeg værdsætter det virkelig meget. Enjoy your journal. Det betyder, nyd din journal. Og så hendes navn, Tina. Og den kom i sådan en sjov kasse, hvor det var pakket ind med den ene, og så ind med den anden, og ind med den tredje og fjerde, og så var det op og rundt. Og det var godt nok noget på styr. Og sådan på England. Og sådan her ser den ud bagpå. Så, men jeg synes da lige, at vi skal have en lille rundtur i min journal her. Så hvis vi starter med at åbne den her. Og det her, det er bare ganske almindelig stof, der sidder her. Og sammen er det også her. Hvor hun så har proppet en kat på, og så sådan ligesom en label-agtigt. Og her har hun klipset ude i siden. Med stoffet her. Det har hun ikke gjort der. Og her, der har hun så limet ret godt grundigt snoren her, der bliver bundet sammen med. Og der, den er bundet i tre kasser. 1, 2, 3. Og hun har en signatur i, hvor der er 1, 2, 3, 4. 8 stykker papir i. 8 papirer. Nå, men lad os åbne her. Her først, der er der så en lille lomme. Hun har brugt... Jeg mener, det var sådan en hende så meget rich pose, hun havde brugt til det. Og så ligner det som om, at det har fået gesso-papiret. Nå, lad os se her. Nummer 1. "Good morning," said the mole. "As friendly as you please. Won't you come for a walk with me?" "Oh," said the sky, and the shy little kitten. She looked shyly over her shoulder, but the mother cat and her five bold and frisky kittens had disappeared from sight. Yep. Og så her er der så lavet en lille lomme her i, hvor der er en lille krispas og en and, og igen har hun klipset siden her. Og der er sjov papir. Og så var der sådan en lille en her i. Men igen stoppet der, og så en billet.
ganske almindelig karton bagpå. Det er meget tyk karton, hun har brugt. Rigtig, rigtig meget, synes jeg. Men rigtig, rigtig søde. Og her har hun så bare på katten på. Sådan der. Jeg ved ikke. Den sidder simpelthen fast, kan jeg se. Okay, det er lidt sjovt. Hun har klipset den her. Men jeg kan ikke se den der. Så hun må... Jeg ved ikke, om det er to tynde stykker papir, hun så har sat sammen på den måde der. Det ved jeg faktisk ikke. Men lige så hun har lavet en fejl, og så har hun proppet gæsse ovenpå. Og så her, der er... jeg prøver lidt ud af det hele her. Det er bare fordi, jeg lægger armene her, så ryger det frem og tilbage. Og en lille kat igen. Der står også nummer 1. Samme karton. Og her. Wow, wow, wow. Bucket. Monsieur. Jeg kan ikke engang udtale alt det der. Jeg tror bare, jeg springer det over. Den er rigtig sød, den her. En lille tag op der. Igen, så er der sådan en lille blomst, hun har sat på her med et lille billet. Og her har hun klipset, og så proppet gulerod på. Her er der noget stof. Jeg synes, det er sjovt, det her papir her. Men jeg tror, at hun har puttet gesso på. Og her så er der et lille tag her også. Det ser sjovt ud. Hvad er der heroppe? Det kan man åbne. Ah, hvor smart. Smart idé. Sådan der. Genialt. Jeg kan godt lide den måde, hun har puttet det på her. Og her. Sådan en, man lige kan folde ud. Og så her, der er der sådan en lille klip på, kan jeg se. Det gør, man kan få den ene ud eller den anden ud, det kunne man. En lille bitte klips. En lille tag. Og en til. Der går også ud. Den sidder så fast, kan jeg mærke. Og nogle små så små. Hvad hedder det? Katte? Jeg skal se, om jeg kan bruge den her på igen. Jeg har jo problemer med dem, som jeg har fået. Der er store. Jeg prøver at gøre sådan der. Sådan der. Jeg skal lige passe på den der. Og herover har hun så også proppet noget blomstværk på herover. Godt nok sjovt papir. Og en stor klipsne der. May all your dreams come true. Lille kat. Det kan ikke foldes ud, kan man. Noget fra en bog af. Jeg sad lidt herop, tror jeg. Lidt blomst igen. Og lidt mere blomst. Og den kan jeg da pille af, kan jeg se. Og en lille tap på her. Det kan man så skrive bagpå, hvis man har lyst til det.
Ja. Det er jo som sagt kun fantasien, der sætter grænserne, når man laver sådan noget her jo. Her skal man trække noget ud, kunne jeg så lige se. Det kan man så skrive bagpå. De er rigtig søde, de der katte. Det kan man lige tage fat i tappen her, så de bladrer videre. Og her har man også puttet en tap på. Der er ikke noget på bagsiden, den er bare grøn. Men sød. Jeg sidder fast. Så herinde i. Dream a little dream. Og så er der også en lille dims der. Så er der en lille top igen. Der er mange steder, hvor man kan skrive, hvis det er det, man har lyst til, eller proppe noget ekstra noget ind i, eller noget. Den er lidt bar. Men det er nok også, fordi jeg vil til bare at fylde mine sider op, jo. Det kunne godt være, at jeg skulle prøve at lave en journal. Kun med skrivesider. Og så kan jeg altid proppe ind i, hvis der er, jeg føler for det. Og der er sådan en lomme her. Ja, kan man ikke lomme i. Det er der ikke. Og så har hun lavet den her. Nå, der er også en åbning der. Okay. Okay, ho. Noget af hendes udklip. Herop. Nej, det er bare bunden. Men der er ikke noget i. Ingenting. Jo. Der er lidt mere udklip. Jeg får lidt skrald. Men der er ikke mere i. Den er da rigtig fin. Og bare stå her med alle de her dimser der. Der sidder her. Det er, vi kan putte den ene af dem her om bag. Så den ikke føler sig alene. Det går jo ikke. Sådan der. Jeg synes, det har været rigtig sjovt at se, hvordan en af de der proffer der, de laver deres junk journal. Så jeg er da helt beæret over her. Og så har vundet en. Jeg er ikke engang skulle ud og købe en. Det er jo lidt fedt. Det kan jeg gerne lade. Så der lige noget, den der kat der. Sådan der. Nu er det bare, at jeg skulle tage den anden vej. Så. Jamen, det var det for i dag. Og have en dejlig dag. Og vi ses derude. Hej hej.